Jamen, jeg ønsker at sætte en debat i gang om unges alkoholforbrug, som jeg synes er bekymrende stort i Danmark, og jeg synes, vi i Danmark skal gøre noget for, at unge drikker mindre. Jeg har sådan set ikke ønsket at sætte en debat i gang om, hvordan det er her på skolen, men foranlediget af, at politikken var her, så har jeg så vil sætte den debat i gang på landsplan. Jeg synes sådan set, at vi har nogle meget gode alkoholregler på vores skole, og de er nogenlunde, som de kan være med de regler, der nu er. Men jeg har det synspunkt, at nogen i Danmark skal jo starte med at italesætte, at den her udvikling, vi er inde på med unges alkoholforbrug, det er en glidebane. Og der synes jeg, at skoler er samfundets dannelsesinstitutioner, så det er jo et naturligt sted at starte, at det kunne være skolens opgave. Og der er jeg så ønsket at sige, jamen hvis nu vi sagde, at der ikke måtte udskænkes alkohol på danske skoler, så ville vi skulle koncentrere os om på skolerne og lave nogle sjove ting, i stedet for at snakke om, hvor meget man må drikke. Jeg tror ikke så meget på den med alkohols gode sociale virkninger. Det gør jeg ikke. Jeg er ikke afholdsmand, jeg kan godt lide et glas rødvin og en øl, så det har slet ikke noget med det at gøre. Men jeg tror, at det har flere dårlige virkninger på det sociale, end det har gode virkninger.